Transportministeren vil nu se på muligheden for at lade to langelandske akuthjælperbiler køre med blå blink. Færdselsstyrelsen har ellers afvist et ønske fra Langelands hjertestarterforening om at give tilladelse til udrykningskørsel med de to biler, som står til rådighed for akuthjælperne på Langelands nord og sydspids. Ifølge foreningen kan der være behov for udrykningskørsel på grund af de særlige trafikale forhold på Langeland og det faktum, at en ambulance er lang tid at nå frem til for eksempel Lohals og Bagenkop. Og ifølge DR er transportminister Thomas Danielsen klar til at se på problemstillingen. Ministeren foreslog for nylig en forsøgsordning, hvor for eksempel hjerteløbere kan få lov til at køre med grønt blink. Men på Langeland er behovet et andet, og derfor bør akuthjælperbilerne, ifølge transportministeren, have lov til at benytte blå blink, så man i særlige tilfælde kan tilsidesætte færdselsloven. Havnebadet i Forborg har i snart ni år været en populær attraktion i byen, men de mange års slid samt vind og vejr gør, at havnebadet efterhånden trænger til en kærlig hånd. Forborg Midtfyn Kommune har fået vurderet havnebadets tilstand af et konsulentfirma, der anbefaler at trædækket senest i 2027 udskiftes fra egetræ til det meget slidstærke ASB-træ, hvilket anslået vil koste 3 millioner kroner. Dertil kommer reparation af skader fra hårdt vejr i den forgangne vinter for omkring en halv million kroner. Skader, som bør udbedres inden højsæsonen for alvor starter om en måneds tid. Og endelig bør budgettet til vedligehold af havnebadet hæves fra 400.000 til 500.000 kroner om året. For at forlænge havnebadets levetid, lyder anbefalingen. Kultur- og lokalsamfundsudvalget i Forborg Midfyn Kommune vil derfor forsøge at få ekstra midler til renovering og vedligehold af havnebadet i forbindelse med aftalen om næste års budget. Efter nogle dages spekulationer har flere kendere nu bekræftet, at det er delfinen Delle, der boldrer sig i vandet ud for Travemünde i det nordlige Tyskland. Delfinen har i mere end tre år skabt begejstring i Svendborg Sund, og både gæster, turister og fastboende har nyt synet af den legesyge delfin. Men for nylig konstaterede flere borgere, at Delle til synladende var forsvundet. Jesper Stig Andersen, der næsten dagligt har truffet Delle på sine ture på Svendborg Sund, har nu selv været i Tyskland for at se, om han kunne identificere delfinen. Og til TV2 Fyn siger han, at han kan genkende nogle ar på delfinen, som bekræfter ham i, at Delle altså nu befinder sig i Tyskland og i øvrigt ser ud til at stortrives. Det sydfynske energiselskab Sef kommer ud af 2022 med et underskud på 236 millioner kroner. Det store underskud var ventet, da det længe har været kendt, at virksomheden sidste år tabte over en kvart milliard på handel med strøm samt fastprisaftaler med kunderne. Der er dog tjent penge på andre områder som så har medvirket til at reducere det cifrede millionunderskud. Men resultatet betegnes ikke desto mindre som meget utilfredsstillende. Administrerende direktør i SEF Lars Fode siger i den forbindelse til Fyns Amtsavis, at SEF nu har iværksat flere tiltag i forhold til risikostyring og forsigtighedsprincipper, som skal forhindre, at selskabet i fremtiden rammer et så alvorligt underskud. Initiativtagerne bag Fund Friskole i Svendborg har opgivet at starte op fra næste skoleår på tipsvinget i Svendborg. Der har ikke været tilslutning nok til at få økonomien til at hænge sammen, fortæller en af de oprindelige initiativtagere, Mikkel Ollenborg. Men der er fortsat en stor interesse for projektet, og derfor er planerne ikke definitivt droppet. I stedet har en gruppe under navnet Familieinitiativet Fund Svendborg overtaget arbejdet med at støbe fundamentet for et nyt skolealternativ i Svendborg og har som mål at starte op i 2024. Formaliteterne omkring den aflyste fjernvarmeudvidelse i Forborg er nu ved at falde på plads. Teknik- og Miljøudvalget i Forborg Midtfyn Kommune har sendt et nyt projektforslag fra FFV Varme i høring i fire uger. Projektforslaget skal annullere den planlagte udvidelse, som har vist sig at blive alt for dyr til, at det kan hænge sammen for forbrugerne. Indtil fjernvarmeudvidelsen er annulleret, er områderne for udvidelsen låst i forhold til tilskud, da Energistyrelsen allerede har givet tilsavn om tilskud til fjernvarmeprojektet. Ved at annulere projektgodkendelsen vil de berørte borgere således få mulighed for at søge tilskud til at oprette en individuel varmepumpe. En eller flere munchakjorte er sluppet løs i den sydfynske natur – det oplyser Miljøstyrelsen, der nu beder lokale jægere om hjælp til at aflive dyret. Munchakjorden betragtes som invasiv og uønsket i den danske natur, da den gør et stort indhug i skovens planter og træer og kan påvirke levesteder for andre dyr. Samtidig formerer den sig hurtigt og kan derfor på kort tid sprede sig i naturen. Jorden er blevet indført fra Asien til dyreparker i Europa i løbet af det 20. århundrede, og i Danmark kan jægere skyde den året rundt uden forudgående tilladelse. Det fremgår ikke nærmere, hvordan eller hvorfra dyret eller dyrene er undsluppet. Forborg Midtfyn Kommune har flere gange de senere år udvidet kapaciteten i de kommunale daginstitutioner. Men det er fortsat en forventning, at kommunen vil opleve spidsbelastningsperioder, hvor der er mangel på kapacitet. Politikerne i opvækst- og læringsudvalget har derfor set på forskellige løsninger, der hurtigt og fleksibelt kan håndtere fremtidige uforudsete pladsbehov. Og nu har udvalget så besluttet at tage et forslag om en busordning med til forhandlingerne om næste års budget. En specialindrettet bus kan fungere som ekstra grupperum eller bringe en gruppe børn ud til andre faciliteter. Og så kan den flyttes rundt til de enkelte institutioner efter behov. Samtidig kan den bruges til udflugter i det daglige, i de perioder, hvor den ikke skal bruges til konkrete pladsbehov. Bussen vil koste omkring 1,3 millioner kroner at anskaffe, og dertil kommer faste udgifter til drift. Søbygård på Ærø genåbner nu officielt efter en større omorganisering, hvor den gamle herregård er gået fra at høre under Ærø Museum til at blive drevet af en forening. Fremover skal Søbygård både fungere som kulturhus – og som udgangspunkt for guidede ture i området samt som et formidlingsrum der kan inspirere til at opleve øens natur, kulturelle tilbud og historie. Desuden bliver Søbygård hjemsted for et nyt geopark besøgscenter, der skal formidle historien om den unikke geologi, natur og kulturarv i og omkring hele det sydfynske øhav, men med særligt fokus på oplevelsesmuligheder på Ærø. For tredje år i træk bliver Naturama i Svendborg vært for udstillingen Årets Pressefoto som det eneste sted på fyn. Udstillingen omfatter alle de billeder, der blev tildelt priser ved Årets Pressefoto 2022. Og udover at give gæsterne en unik oplevelse, har udstillingen også vist sig at være et godt trækplaster for nye gæster, der så får øjnene op for det sydfynske naturhistoriske museum. Billederne får sit eget udstillingslokale på Naturama, og udstillingen åbner 9. maj og kan ses frem til den 8. juni.